Hej folkens. I dag der vil jeg gerne lave en video omkring antidepressivt medicin, som er sertralin. Og det gives til dem, der har depression, som de nu kalder det. Og det kan også godt bruges ved angst, ved social fobi, panikangst, stress, ulykker eller lignende voldsomme hændelser, PTSD, tvangsforestillinger, handlinger og OCD. Bivirkningslisten på sertralin, antidepressivt middel, er meget almindelig over 10%, træthed, diarré, kvalme, mundtørhed, hovedpine, svimmelhed, søvnløshed, manglende eller forsinket sædafgang. Almindelige bivirkninger 1-10%, nedsat eller øget appetit, fordøjelsesbesvær, forstoppelse, luft fra tarmen, mavesmerter, opkastning, smagsforstyrrelser, halsbetændelse, hjertebanken, brystsmerter, hedeture, ledsmerter, muskelsmerter, angst, depression, gaben, koncentrationsbesvær, mareridt, nervøsitet, personlighedsforstyrrelser, rysten, tænderskæring, altså man skærer tænder. Uro og rastløshed, ændring i hudens følesans, øget muskelspænding, hududslæt, øget svedtendens, rejsningsproblemer, synsforstyrrelser, tinnitus. Ikke almindelige 0,1-1% bivirkninger ved sertralin er leverpåvirkning, forhøjet blodtryk, muskelsammentrækninger i luftrørene, væskeophobning i f.eks. arme og ben, åndenød, nedsat stofskifte, muskelsvaghed, aggressivitet, besvimelsesanfald, hallucinationer, hukommelsesbesvær, kramper, let øget stemningsleje, manier, migræne, muskeluro, nedsat følesans, opstemthed, sløvhed, talebesvær, hårtab, småblødninger i hud og slimhinder, væskeophobning i ansigtet, overfølsomhed, blødning fra skeden, seksuelle forstyrrelser, ufrivillig vandladning, vandladningsbesvær, hævelse omkring øjnene, sjældne 0,01-0,1% bivirkninger er mundbetændelse, blodprop i hjertet, langsom puls, lokal blodmangel i f.eks. arme og ben, sammentrækninger i strubemuskulaturen, betændelse i lymfekirtlerne, diabetes, for meget kolesterol i blodet, lav blodsukker, øget risiko for knoglebrud, koma, psykoser, selvmordsadfærd, ufrivillige rykkende bevægelser, betændelse i huden, anafylaktisk chok, en akut alvorlig allergisk tilstand, anafylaktisk chok, infektioner blandt andet i ører og i underlivet, blod i urinen, langsom smertefuld reaktion, grøn stær. Der er set en række bivirkninger, hvor hyppigheden ikke kunne bestemmes, hvor det var påvirkning af blodbilledet, alvorlig allergisk reaktion eller tilstand med hurtigt blodtryksfald, åndedrætsbesvær og eventuelt kramper og anafylaktisk chok, specielt nyresygdom, Schwarz-Barthes syndrom, leverbetændelse, betændelse i bugspytkirtlen, alvorlig hudreaktion, muskelkramper, øget blødningstendens, udvikling af bryster hos mænd, sammentrækning af blod over hjernen, forstyrrelse af hjerterytmen. Og alt det her, det finder jeg inde på minmedicin.dk omkring sertralin. Og så står der så også, at særlige advarsler på sertralin, der er en øget selvmordsrisiko for selvmordstanker. Og i starten, der kan behandlingen mod panikangst, der kan angsten godt blive forværret i starten af behandlingen. Og ved skizofreni kan de psykotiske symptomer forværres. Ved langtidsbrug af behandling, altså behandling af sertralin til børn,
bør fysisk og psykisk udvikling kontrolleres jævnligt. Og man skal være forsigtig med at tage et sertralin, hvis det er, at man nuværende har grønst der nu, eller tidligere har haft grønst der, eller ved dårligt fungerende nyre eller lever, ved epilepsi, nedsat krampetærskel, ved mani, og hvis det er, at man har en bestemt type forstyrrelser af hjerterytmen. Og man bør helt undgå sertralin, hvis det er, at man har en meget dårligt fungerende lever. Og forsigtighed ved hjertekarsygdommen og de første måneder efter en blodprop i hjertet. Og antidepressive midler af SSRI-typen kan muligvis mindske knoglemassen og dermed øge risikoen for knoglebrud. Mindskning af knoglemassen er dog også set ved ubehandlet depression. Ved tegn på allergisk reaktion, mani, kramper eller forværring, epilepsi, skal behandlingen stoppes. Og grapefruit-juice kan øge virkningen af midlet og bør undgås under behandlingen. Ja, så det var lige oplysningen omkring sertralin. Jeg håber ikke, du er på det, men hvis du er på det, så snak med din psykiater og se, om du kan komme af det. Stille og roligt. Og se mere info på www.psykiatri-info.webly.com. Og jeg håber, at du har det godt, og du ikke er på piller. Vi vil gerne banne psykofarmaka. Det hører ikke til den her verden.